Hej, mit navn er Jens Erik Rasmussen, og tak fordi I tager jer tid til at lytte til min videopræsentation af min CV. De sidste 2,5 år har jeg været ansat som idrætskoordinator i Rådgivningscenter København, hvor jeg også samtidig har været støttekontaktperson i snart 7 år. Inden da var jeg afdelingsleder i en klub på Christianshavn, Fritidscenter Bodenhof. Jeg kom fra en stilling som SSB-konsulent i det gamle leder i Smørum Kommune, nu Egedal Kommune. Inden jeg startede som SSP-konsulent, der var jeg 3,5 år i Asylcenter Avnstrup, hvor jeg var børne- og ungepædagog og havde med børn i alderen 3-17 år. Og jeg havde også samtidig meget med deres familie at gøre, kom tæt på deres problemer. Jeg startede min karriere som pædagog, som ungdomspædagog i en ungdomsklub med fysisk-psykisk handicappet i Rødovre Kommune. Jeg er i gang med at tage en lederuddannelse, som jeg afslutter her i marts 2014. Vores eksamensområde har handlet meget omkring innovationsledelse, og det er også noget, som fylder meget for mig i hverdagen. Det har altid været noget, der har betydet meget for mig, det med at tænke ud af boksen, og jeg vil komme med et par eksempler kort. Da jeg var i Røde Kors, der var der et problem med, at de unge gik og smadrede møbler og talte meget dårligt til personalet nede i receptionen. Jeg kom på den idé, at hvis de fik en ungecafé, som var styret af dem selv og deres forældre, så ville de måske ud af nu tænke anderledes og handle anderledes, og det viste sig faktisk at være en succes, fordi at de kædede sig om aftenen, og ved at få deres egen café, som de selv kunne drive, når det var, at personalet var gået hjem, så kædede de sig ikke længere sig på samme måde, og det resulterede faktisk i, at de stoppede med at lave de problemer, som de tidligere foretog sig. På hjemmefronten har vi en kanban-tavle. Den har vist sig at være rigtig god til, når vi skal organisere ugens forløb, og børnene har lært at tage ansvar, og de står selv for projektledelsen eller innovationsledelsen, da de står hver uge, og skal jeg nu fordele tavlen. Det har vist sig at være en rigtig stor succes, fordi at nu bliver opgaven udført uden de store problemer med, at de ikke gider. You can make a difference. Det har altid også været noget, som fyldt meget for mig. Og som det fremgår også af mit CV, har jeg arbejdet som frivillig 3 forskellige steder. Først Transmogriffen, Sindlinjen og Mariatjenesten. I det daglige nu, hvor jeg ikke er har med frivillige arbejde som frivillig, så betyder mottoet for mig, at jeg skal gøre mit bedste over for mine kollegaer og over for mine brugere. Jeg har en rigtig fantastisk familie. Min kone og jeg, vi har været sammen i over 14 år. Vi har en datter på 13 år, og vi har en søn på 2 år, og en datter midt imellem på 10 år. Vi har karate som vores fælles passion, noget der fylder rigtig meget i løbet af ugen, og når vi tager til stævner osv. I har her min kontaktinfo, som også fremgår af mit CV og min ansøgning. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I tog jer tid til at lytte til mig. Tak.